Velkommen til historien om, hvordan vi startede for 40 år siden. Sådan startede De Gule Spejdere. Men allerførst skal du lige vide, at De Gule Spejders Museum, der passer vi på vores fælles historie. Vi tager meget gerne imod uniformer, mærker, bøger og andre effekter, som kan fortælle vores historie både til nutiden og til eftertiden. Det er vigtigt at kende og lære af historien, for den forklarer, hvem vi er i dag, og den giver retning for, hvor vi bevæger os hen. Denne her dagbog, vi præsenterer dig for, den er fra den første patrulje i Danmarks pige- og drengespejderkorps, og den fortæller, hvordan det hele startede den 25. januar 1984. Naturligvis startede det hele med et patruljemøde den 29. december 1983. Og selvfølgelig skrev de dagbog om, hvad der var blevet diskuteret og aftalt på møderne, fordi det var jo spejdere. Patruljen sluttede, da målet blev nået, nemlig med De Gule Spejdere havde det første korpsrådsmøde den 18. marts 1984. For at passe godt på dagbogen og alligevel videregive historien, har vi valgt at vise hvert opslag i bogen og læse teksten op her i denne her video. Denne dagbog er en af mange, vi faktisk har på museet, og det er jo fantastisk, at man sådan kan sætte sig ned og læse præcis, hvad de tænkte dengang for mange år siden. Dagbog for første patrulje i Danmarks pige- og drengespejderkorps af 25. februar 1984. Det kan være, at du undrer dig lidt over navnet, men det kommer der en god forklaring på lidt senere inde i bogen. Første patruljemøde 29. december 1983 i Nørrebros lokaler, hyggelige i godsøjne, Nørrebrogade 184. Mødt var PL Poul Wilke, 1. Nørrebro, PA Erik Sanels, Bruderup Holm, Christian Stiggaard, Loke, Finn Sander Olsen, Loke, Hans Jørgen Larsen, 1. Næstved, Eva Baden, 1. Næstved og Torben Rude, 1. Næstved. PV noterede sig, at patruljen var mødt fuldtallig og gik derpå i gang med at gennemgå advokat Ulriks korrespondance med DDS vedrørende deres paragraf 18. Den om, hvor midlerne afleveres i tilfælde af, at en gruppe ikke længere er anerkendt af DDS. Ulrik kører sagen videre. Held og lykke. E&S Bruderup Holm. Der udsendes brev til forældrene om, at der nu sker ting og sager, som vil få en positiv virkning på det gode spejderarbejde, vi allerede kender. Formanden og kasseren er positiv, dog mener Erik, at formanden trækker sig, når Bruderup Holm starter i det gamle godsøjne korps. Men spejderne vil blive spurgt. Du skal lægge mærke til, at hele dagbogen her, der vil man hele tiden tale om det gamle korps. Det vil sige De Gule Spejdere, inden alle forandringerne skete. Hans Jørgen og Eva, 1. Næstved, enige i gruppestyrelse. Vi vil ikke længere være med i DDS. Vi vil tilknytte sig det gamle korps. Der arbejdes på at få etableret en lokal forening, som her og nu skal overtage gruppens aktiviteter og som søger kommunen om fortsatte tilskud. 1. Næstved ønsker sig at starte pigespejderarbejde. Christian og Finn fra Loke står uden for DDS og glæder sig til at komme med i det nye gamle korps. Vi mangler arbejdsstof, mærker, duelighedstegn og uniform. Lokale problemer er løst med et APS, som har fået skøde på det hus, som nu skal være istandsættes. Poul fra 1. Nørrebro. 11 ud af 13 ledere har meddelt deres gruppestyrelse, at de er med fra starten af det gamle korps. Gamle korps i godsøjne. Seniorlederen tvivler lidt, men gruppen er ude af DDS. Hans Knuds division har principielt besluttet sig, at de vil overveje at melde sig ud af DDS, så fremt korpskontingentet blev forhøjet, og det blev det jo. Og der afholdes divisionsledermøde den 16. januar 1984 kl. 19.30 om, hvor de nu vil være med fremover.
Poul og Torben tager derud. Der møder måske også folk fra DDS. DDS er jo de danske spejderkorps. Regler for optagelse i samråd. Betingelserne blev gennemgået. Må ikke vi opfylder dem inden årets udgang. Navn. Det danske pige- og drengespejderkorps. Vi arbejder videre med det navn. Pressemeddelelse. Erik forfatter udkast ud til 9. januar til patruljen. Mogens Barden reviderer og gør klar til udsendelse omkring 1. februar. Vor korpsstyrelse. Advokat Ulrik som formand, desuden 7 civile og 7 ledere. Ved næste møde har hver gruppe et forslag til 2 civile og 2 ledere. Love- og strukturforslag for Poul blev drøftet. Der foretages ændringer. Ulrik satte det hele igennem inden generalforsamlingen i februar. Vi kører støt og roligt frem en ny og spændende vej. Enkelhed og enighed præger arbejdet i det her møde. Lov og løfte. For ulve, mejse og spejder. Første Næstved kommer med forslag næste gang. Kassemester. Hans Jørgen blev opfordret og går straks i gang med at indkassere kroner 200 i kontingent per gruppe. Kaffe og kage, parentes, tak til Christians kone og Pauls køkken, parentes slut, plus masser af god snak frem og tilbage, parentes mest frem. Næste møde, torsdag den 12. januar 1984 kl. 19, samme sted. Og under tegningen, det er Torben, der har skrevet det, under tegningen Barsk Fritid bliver spejder i DPDS. Patruljemøde torsdag den 12. januar 1984 i Nørrebros lokaler. Mødt PL Poul Wilke, 1. Nørrebro, parentes nyt medlem Frank Junker, 1. Nørrebro, Christian Stiggaard Loge, Finn Sander Loge, parentes nyt medlem Gunnar Rasmussen Loge, Torben Rude, 1. Næstved, Hans Jørgen, 1. Næstved, Erik Barden, Evan Barden, 1. Næstved, og PA Erik Senels Uderupholm. Som den aktive patrulje vi er, havde vi skaffet 2 nye medlemmer til i aften, og de blev budt særligt velkommen, da vores patruljefører åbnede mødet. Måske lægger du mærke til, at dagbogsskriveren skriver patruljefører. Det hed det i gamle dage, inden man så lavede det om til patruljeleder, men det har været svært for dem lige at huske, hvornår det var. 1. Derefter oplæste Torben dagbogen fra sidste møde. Punkt 2. Eventuelt svar fra DDS på brev nummer 2. Korpset har nu endelig reageret lidt positivt og indkaldt til et møde, der har været afholdt i dag kl. 16 på Finn Holms Jørgensens kontor. Deltagerne var fra DDS foruden Finn Holm Jørgensen, og også den kvindelige korpschef Elme Schødt. Fra DPDS deltog advokat Ulrik, Poul Wilke og Erik Sennels. Mødet gav intet konkret overhovedet. DDS graver sig ned, er stolt af deres fortid, utroligt det end måtte lyde, og den må vi absolut ikke arre i gåseøjne. Man vil protestere mod vores navn, men forbyder os at gå i gule uniformer, kunne man jo nok ikke. Man tillod sig at stille spørgsmålstegn ved vores muligheder for at drive det spejderarbejde, som vi vil, og man hoverede over den manglende tilslutning, vi indtil dato har fået. Situationens alvor er slet ikke gået op for dem. Men det kommer det nok. Herefter kom patruljens medlemmer ind på, hvad der er sket hjemme lokalt siden sidst. Og det er ikke små ting. Der arbejdes ihærdigt alle steder med at forberede overgangen til de gule spejders genopståen. Og nede i tekstboblerne der, kort buksespørgsmålstegn. Ja, og Dannebro. Du mener flage og sådan? Ja, men har du hørt det bedste? Kan det blive værre? Ja, hold fast. Konkurrence. Ha. 3. Pressemeddelelse. Erik har udsendt et forslag, der blev gennemgået.
Poul har lavet et alternativt forslag, og man blev enige om at lade Torben og Barden koge i godsøjen en ny meddelelse, der så tilgår patruljens medlemmer inden den 1. februar slippes løs til medierne. Hvis vi har gode billeder, skal vi sende dem til Næstved. Punkt 4 og 5. Love er ikke færdige endnu, men sendes ud til patruljens medlemmer i den nærmeste fremtid. Punkt 6. Spejderlov, spejderløfte. Torben gennemgik et forslag og fik nogle kommentarer med hjem til endelig udformning. Ulvelov og løfte som tidligere. Opstilling af struktur. Poul skitserede en ny struktur efter oplæg fra sidste møde. Man blev enige om, at grupperne har direkte indflydelse på og stemmeret i korpset. 8. Gennemgang af love i korpset. Poul havde en hurtig gennemgang, der bliver gjort færdig på næste møde. Forslag til styrelsesmedlemmer. Bjarne Flyvbjerg, Ruderup Holm, Hans Jørgen Larsen Næstved, Jens Andersen Loke, Christian Sigsgaard Loke og spørgsmålstegn Svend Andersen spørgsmålstegn. Zoologisk Have. Poul Wilke 1. Nørrebro, Frank Juncker 1. Nørrebro, Torben Rude 1. Næstved, Eve Barden 1. Næstved, en eller anden fra Loke, Kirsten Store fra Fyn, undskyld hvis jeg ikke kan liste, og Erik Niels Ruderup Holm. Punkt 10. Økonomi. Hans Jørgen fra Næstved laver et budget. Punkt 11. Møde med Herting Knuds division. Dette møde er fastsat, og fra DPDS deltager Ulrik, Poul Wilke, Torben Rude, Christian Sigsgaard og Erik Niels. De skal nok komme til at høre fra os. Knockout står der. Punkt 12. Stiftende korpsmøde den 25. februar 1984. Der er bestilt plads på vandrehjemmet i Odense. Hold da helt op, hvor vi glæder os. Punkt 13. Næste møde. Onsdag den 8. februar 1984 kl. 19 i de udmærkede lokaler på Nørrebro. Med gul spejderhilsen. Erik. Patruljemøde 16. januar 1984. Fremmødt Erik, Jutta, Torben, Hans, Jørgen, Christian, Eva, Mogens, Christian K. og Poul. Dagbogen. Punkt 1. Dagbogen blev læst op af Erik, og Poul skriver næste gang. Pressemeddelelsen har skabt røre. Erik har været i tv, og der skrives nu lange spalter om spejderarbejdet. Christian pointerede, at vi omgående skal besvare negative indlæg. Det er nu slået fast med 7-tommersøm, at vi starter. Herefter kiggede vi på spejderlinjer, og Torben fremlagde en skitse. Det er vigtigt, at der er symbolik i linjen. Torben arbejder videre. Punkt 4. Som civile styrelsesmedlemmer har vi sammensat følgende forslag. Christian, formand, Hans J. kasserer, Kim Ulrik, Christian Karmark, Bjarne Flyvbjerg og Jens Andersen. Vi mangler her det kvindelige islet, og Eva samt Poul vil undersøge eventuelle emner som aktive ledere. Opstilles følgende. Poul, spejderchef, Erik, spejder, Torben, pioner, Eva og Kirsten, Ulve og Spire, med Kirsten som den ansvarlige og Frank som ceremonimester. Kontingentet blev fastsat til 65 kr. Punkt 6. I det udsendte lovforslag figurerer ordet gruppeleder. Dette skal fjernes. Punkt 7. Omkring det praktiske i forbindelse med Odense-mødet vil Erik og Hans Jørgen tjekke indgangen. Punkt 8. Mogens Sparken vil tage sig af pressedækningen. Punkt 9. Med hensyn til valgproceduren, så er vi nødt til at give de indmeldt stemmeret. Punkt 10. Korpset er stiftet, søger vi fonde, banker om tilskud. Man kan blive støttemedlem for 100 kr. Punkt 11.
Forholdet til DDS er uafklaret. Punkt 12. Erik laver patruljestander. W. Gas laver gæstebog. Arkiv om avisartikler samt landspatruljeturnering. Peter Strange laver ledertræning uge 1 til sommer. Næstved fremlagde idé om landspatruljeturnering og landspionertur i efterårsferien. Samme sted, men som adskilt arrangement. Kursuskalenderen udsendes i god tid. Tattoo. Den nye korpsstyrelsesafgørelse. Arbejdsbøger. Poul arbejder videre. Der skal oprettes input med frivillige hjælpere. Tilbud på uniform, mærker er indhentet. P-leden er villig til at stå for vores blade. Vi aftaler at mødes i Odense kl. 11. Starten af dagbogen fra første patrulje lå det klart, at man ønskede at holde et stiftende møde på et tidspunkt, så vi kunne genopleve de gule spejdere. Vi kan se, at det sidste almindelige patruljemøde den 16. februar havde til formål egentlig at forberede det stiftende møde i Odense. Og efterfølgende, vi har ikke noget referat fra det møde, jo det har vi et andet sted, men ikke i dagbogen, der har man så det første korpsstyrelsesmøde søndag den 18. i 3. 1984. Så man skal love for, de arbejdede hurtigt. Som du kan se, referatet af mødet fremgår jo af dagbogen fra den første patrulje i Danmarks pige- og drenge spejderkorps. Og faktisk er det lidt interessant, fordi på patruljemødet den 12. januar skriver Erik om de gule spejderes genopståen. Og han underskriver med gul spejderhilsen. Så jeg kan ikke lade være med at tænke på, om den 12. januar i virkeligheden er vores navnedag. Første korpsstyrelsesmøde søndag den 18. i 3. 1984 i Nørrebros lokaler. Mødt var Christian Stiggaard, Kim Ulrik, Hans Jørgen Larsen, Christian Kornmark Andersen, Karl Melby Larsen, Bjarne Flyvberg, Ilse Bjerring, Jens Andersen, Poul Wilke, Erik Niels, Christian Skræ, Torben Rude, Eva og fraværende Frank Junker. Dette var så vores første korpsstyrelsesmøde efter den stiftende møde i Odense, og vi mødte alle spændt op for at høre nyt fra de enkelte grupper. Nyt fra alle egne af landet og opsatte på at køre løs på den nærmeste fremtid. Poul læste dagbogen op fra sidste møde, og vi blev enige om at fortsætte med denne dagbog på skift imellem de uniformerede. Jens Andersen blev valgt til at være korpsets officielle sekretær. Vi havde fået tilsendt en kæmpe dagsorden fra Christian, og der var utrolig mange ting, der skal tages stilling til, når man sådan står foran sådan en opgave som at starte et nyt korps. Men vi startede fra en ende af og lagde for med at høre nyt fra grupperne. Loke kunne blandt andet fortælle, at de fik kroner 5.000 fra Lions, og i det hele taget en rigtig god opbakning. Skal P4 på P1 næste søndag. Holder lav profil for tiden på grund af hyttesituationen, der endnu ikke er afklaret. Nuværende medlemstal 27 stykker. Fra Broderøb Holm kunne fortælles, at troppen gik over den 25. januar. Flokken blev i første omgang i DDS af praktiske grunde, og fordi floklederen lå under pres fra DDS, men regner med at gå over snarest, og med fuld opbakning fra forældrene. Divisionen har skiftet holdning over for grupperne, og vil nu lægge deres klammehånd på alt. Man påtænker at oprette en fond i gruppestyrelsen, som alle værdierne overføres til. Sidste nyt er, at divisionen har givet tilbud
på at pengene deles, og materialet bliver i grupperne. Så man må fode sagen. Arbejder fortsat videre uden hytte i private hjem. Sankt Georgskilderne i Næstved har afvist samarbejde med grupperne. Først når det nye korps er internationalt anerkendt, vil man invitere gruppen med i sine arrangementer. Nuværende medlemstal 73 stykker. Bejen kunne fortælle, at kommunen var positiv over for den nystartede gruppe. Man har nu en formodning om, at 19 flytter over fra en anden gruppe. Nuværende medlemstal 7 stykker. Fra Søndersø kunne Kirsten fortælle, at hun har modtaget pengegaver på 5.000 med fuld pressedækning og havde mødt en fantastisk positiv indstilling rundt omkring. Forventer start den 23.4. Lederstaben er klar. Nu skal man bare have fat i børnene. Nuværende medlemstal 5 stykker. Første Nørrebro kunne fortælle, at man fastholder møder her i lokalerne, og har også en hytte i Lersøparken, men låsen har DDS skiftet ud. Om 5-6 uger afholdes et forældremøde. Hele gruppen er gået over til den nye korps. Gruppen har fået meddelelse fra DDS. Meningen med denne dagbog er, at den skal indeholde noget af alt det, der har direkte med spejderne at gøre. Så jeg dykker fra nu af tilfældigt ned i dagens program. Depot. Ilse Bjerring vil gerne tage sig af denne sag, der vil nu blive skaffet lokaler i København. Endvidere er der et tilbud om lokaler fra en person i Nordjylland. Vi havde en længere diskussion om, hvordan depotet skulle fungere, og hvem der skulle kunne handle der. Vi fik vedtaget ulvelov og løfte, og spejderloven og løfte. For ulvenes vedkommende bliver det nøjagtigt som det gamle, og spejdernes med en lille ændring på samme måde. Uniformer og korpsmærker. Det blev vedtaget af alle, store som små, bærer kakkeskjorter. Paul havde et tilbud både på godt stof og på en systue. Udkast til korpsmærket blev vedtaget, og rentegningen er ved at blive lavet. Udarbejdelse af arbejdsstoffet er udlagt til de forskellige ledere, og der arbejdes videre med det. Og det er klar til næste korpsstyrelsesmøde. PL og TL træning kom Erik med et færdigt program til. Det ser vældig godt ud. Noget andet end de kursustilbud, man fik fra DDS. Lokal landspatruljeturneringen afholdes i efterårsferien og skal være åben for alle. Erik arbejder videre med dem. Det blev vedtaget, at der skal skrives årets Sankt Georgs budskab. Et for ulve og et for spejder. Vi snakkede om vi skulle markere årsskiftet 84-85. Det tænker vi hver især over. Med hensyn til indtagelse af spiritus, blev vi efter en del snak enige om, at det ikke hører til på spejderarrangementer. Lederne skal præge spejderne med deres gode eksempel. Der er lavet et udkast af Ilse Bjerring til en ansøgning om fagene til den nye korps. Denne vil blive sendt. Der var mange flere emner på programmet, men slut for nu. Vi ses til næste møde den 29.4.1984. Med ulvehilsen Eva Baloo. Her stopper første patruljes dagbog. Sørgeligt, at den ikke er blevet kommet videre, men når det er, man læser den og ser den, så forstår man måske, hvorfor det er så vigtigt, at vi gemmer på historien. Og at vi, der arbejder som aktive spejdere, måske også tænker lidt over, at det er en god idé at lave patruljedagbøger, tropsdagbøger, eller hvad det nu ellers er. Det var alt for nu.